sådan, at vi er, der er planer om, meget apropos lydrette ord, at andre skal til at skrive lydrette bøger. Er det godt rigtigt? Ja. Så det kommer til at ske. Det er lidt sværere, når vi kommer længere op på de ikke lydrette bøger, så at skrive dem. Men at lydrette bøger, det kan andre også godt finde ud af efterhånden. Så, det, så vi er startet på det. Kommer til at starte meget snart. Ja. Der var lige et par ting, jeg lige tænkte. Det var også med, du har lavet bøgerne under, at du oprettede dit eget forlag. Ja. Er der en speciel grund til det? Ja. Det er der. Det er der. Ja. Fordi altså, det startede jo med, at vi kom ind under Malin Bæk i sin tid. Et meget stort Malin forlag. Malin Bæk, ja. Et meget stort forlag på det tidspunkt. Ja. Og de var søde og rare. Der var slet ikke noget. Og bare det at komme ind under et forlag, det var fantastisk og sådan noget. Men de kunne ikke rigtig sådan se fidusen sådan i de større perspektiv. Ja. Eller på lang sigt. Altså, det, ja. Det er ingen kritik af dem, og den solgte heller ikke rigtigt, den første bog. Ja. Det solgte ikke rigtigt. Og så lå vi der med en masse bøger der, eller det forlag lå med en masse bøger, som de brændte ind med, og så tænkte vi troede stadigvæk på ideen, og så købte vi hele det oplæg der for en masse penge, ikke? Og så lavede vores eget forlag. Og købte rettigheden til den første bog og så videre. Og så startede vi så stille og roligt. Men det kræver, at man tror på det. Altså det kræver, at man har haft levende børn mellem hænderne, som har haft rigtige problemer med at lære at læse. Ja. Hvor de har siddet nogle gange og grædt snot, eller været rigtig ked af det, eller været irriteret, eller alle de der ting, og kunne ikke forstå, frustreret, og alle de der ting. Og så giver man dem noget lydret, man lærer dem bogstavens lyd og noget lydret, og så, så kan det. Altså det er jo, den slags oplevelse skal man have haft, før man kan se, at det er det rigtige at gøre. Så skal jeg spørge om, er det første gang, altså nu er du jo uddannet, altså man vil normalt tænke, at folkeskolelærer, så er man vant til at være i det så meget trygge system. Og er det så første gang, du kaster dig ud i at være iværksætter, eller har du prøvet andre små projekter før? Ja, jeg har prøvet lidt også. Jeg har arbejdet lidt med narkomaner, og jeg har prøvet lidt sådan forskellige ting. Men det her, det er projektet. Ja, ikke? Det det kræver en del mod at kaste sig ud i sådan noget her, ikke? Ja. Jeg har haft rigtig god støtte af min kone, som har været sådan den administrative person. Ja. Jeg har været sådan, jeg skal sige, det der har kommet med de skøre idéer, og hun har været den, der har kunne sådan sidde og kontakter til den, og så gør vi sådan, og forlag, og det skal registreres og sådan nogle ting. Det er jeg ikke så god til. Nej. så det har været et godt, rigtig godt samarbejde. Ja. Så hun er meget med i virksomheden også? Ja. Ja. Det, og nu er det jo blevet noget helt andet, fordi nu er det jo Hasse og Company, der kører det. Hasse, han sidder dernede bagved. Men han er ikke din familie. Nej. Nej, det er jo næsten blevet, ikke? Ja. Men altså, Hasse er totalt uundværlig, og det er der også andre, der er, ikke? Ja. Så min kone og mig ligesom ikke trukket os ud, men trukket os lidt tilbage. Og jeg laver nu udelukkende det, som jeg er stadigvæk uundværlig til. Nemlig at skrive bøgerne og lave musik. Og min kone står sådan, er også sådan lidt tilbage, men har stadigvæk sådan en tjek på, hvordan det skal, layoutet skal se ud. Og sådan. Hun er meget god til layout og billeder og den slags ting. Ja. Og farver og sådan. Det skal være sådan, det skal være glade farver og sådan noget. Rigtig børnefarver. Ja. Det er hun stadigvæk. Husk nu, det skal være børnevenligt. Ja. Så den slags ting. Men det er sådan mere, sådan de daglige rutiner, det er der andre, der gør. Det har vi det rigtig godt med. Vi er heller ikke årsunger mere. Så vi kom lidt op i alderen, ikke? Ja. Så vi skal gøre noget af det, vi synes er det rigtige for os nu. Ja, ja. Og som indtil videre kun vi kan gøre. Ja. Så det er den rigtige prioritering. Ja. Så læste jeg igen om dig, at du har sagt, at Alcalas overordnede mål er at gøre Danmark til et bedre samfund at leve i ved at uddanne de kommende generationer til muligheden for at skabe sig et bedre liv igennem øget læsefærdigheder. Og det er jo et smukt mål. Ja.
Og så tænker jeg straks om det, altså meget af det er jo ideologi mere end, altså det er jo ikke sådan, at du har sagt dernede, sat dig ned og tænkt, nu vil jeg tjene en masse penge på at lave nogle bøger. Det lyder det i hvert fald ikke som. Hvordan er det så at have sådan en drøm på den måde, og så pludselig se den vokse på, altså har du forventet, den vil vokse på den ekstrem måde, som det har gjort nu? Man bliver nødt til at tro på det. Man bliver nødt til at have billedet derude. Ikke? Sådan skal det være. Ikke? Ja. Man bliver nødt til at være sådan en lille smule blåret i starten. Sådan barnlig. Ja. Tro på det. Alt kan lade sig gøre. Ja. Faktisk så er det rigtig meget i det der med at bevare sit barnesind. Ja. Og sin tro på, at ting kan blive bedre. Hvis man, når man har en idé, straks tænker, nå ja, men måske vi også lige huske og sådan, og passe lige på, og så går alt i stykker. Man er nødt til at have en vision, og så gå for den. Så, og den har jo været tro mod den vision, og den er jo indtil videre ikke urealistisk. Altså det er den jo rent faktisk ikke. Nu har vi jo de der 5 kommuner eller ikke eller andet, og 10 på vej, sagde du, Hase, ikke? Altså det sker jo, det sker jo. Ja. Og så længe at vi bliver ved med at lave nogle ordentlige materialer, og ikke være så pengeorienteret, så at vi mister vores integritet. Man bliver nødt til at tjene penge, når man laver sådan noget her. Ja. Men det er meget vigtigt for os, at vi hele tiden, jeg vil lige sige, opfører os ordentligt. Altså, vi tager ikke nogen på kursus, hvis de ikke lige er det rigtige kursus for dem, så vent lige lidt. Altså, det kunne da godt være, at vi kunne tjene nogle 1.000 kroner på for en person på kursus, på et senere kursus, men i virkeligheden, så skal de lave noget andet lige først. Ikke? Altså, den slags ting. Ikke? Ja. Så vi hele tiden kan se alle folk i øjnene. Ja. Vi har hele tiden en ordentlig etik. Ja. Der er bare et eller andet der. Ikke? Så skal vi også leve og tjene penge og alle de der ting, lønninger og sådan noget. Men altså, bevare visionen, opføre sig ordentligt over for folk, og så bare have masser at gå på mod. Ja. Det er forklaringen. Men det er vel også det, der får den til at vokse jo. Ja. Så mit sidste er at tilbyde børnene at komme op og stille spørgsmål, hvis I har nogen. Og hvis I ikke har nogen, er det også okay, hvis I får genere det. Men er der nogen, der vil spørge om noget? Hvad vil I spørge om? Jeg ved ikke. Okay. Jeg skal spørge om den bog, I fandt derovre med drilleord, da du lige kom og viste mig. Nå, den der. Det ser ud til, at... Den er ny. Ja. Den synes jeg nemlig ikke, jeg har set før. Nej, men jeg har set den engang. Fordi at vi er jo kommet hertil jo. Ja, tak. Lige den linje er vi kommet til. Og vi har faktisk gjort det, du sagde med, at det hele kører rundt på siden, når børnene prøver at læse. Ja. Det har jeg jo set, og så har jeg jo bare sådan logisk lagt papir over her, og så her, så man kun kunne se den ene sætning. Og det behøves han ikke mere nu, men det har vi gjort længe. Fint. Så Se, det her det er den næste bog i serien. I guldserien, som vi kalder den for. Stadig guldbogstaver, ikke? Ja. Og det er så drillord. Og derfor er den også skrevet med små bogstaver. Men det var jo det, I spurgte om, jo. Ja, ja, ja. Det var måske svaret her. Ja, ja. Ja. Kan man købe den endnu? Ja, ja. Okay. Der kan man så se, der har vi så de her lyde, symboler for de nye lyde. Ø-lyden siger ø, for eksempel læsø. Ja. Okselyden siger å, for eksempel læser, det burde hedde læsir. Ja. Ar-lyden, det kunne for eksempel være har, det burde jo egentlig hedde hæk. Ja. Jeg har en bil, ikke? Ja. Det er så et ar, det er symbol på den, ikke? Og årlyden, det kunne så være OR for eksempel, et år, det burde hedde UR. Eller OR, hvor, ikke? Det burde hedde HVUR. Altså, kan I høre, hvor skørt det egentlig er, ikke? Ja. Den der ørnelyd, den siger Ø, for eksempel. Ørn, det hedder ikke en ørn, men en ørn. Række tungelyd, for eksempel. Bed. Det hedder ikke bit. Jeg bit mig selv, eller ikke hvad altså. Men bed, eller at vede, eller at byde, eller mudder. Det hedder ikke mutter, men mudder, og så videre. Snotlyden, rigtig lækker lyd her, den siger mm. Det kan også være kineserlyd, kunne man kalde den for. For eksempel en sang. Ja. Det burde jo hedde en sank. Ja. En sank. Ja. Sang, så det er to lyde.
en G, der slår sig sammen og bliver til én lyd, eller to bogstaver slår sig sammen, en G, der slår sig sammen til én lyd, så er der den her, en shippelyd, som siger shh. Og den kan noteres på de 10 forskellige måder, altså shella, sjov og så videre, men også for eksempel chokolade, ch. Det kan være diskussion, det er SSI, der siger sh, eller chile, gele, eller et geni, eller journalist, jo urnalist, journalist, ikke? Jeg er jaloux, eller jeg er generet, eller ja. Et eller andet, ikke? Altså, kan I se? Det er voldsomt besværligt. Ja. Eller station. Jeg går hen på en station. Station, ja. Ikke? Ja. Og så er der dobbelt-V-lyden, som der ikke er nogen, der kender sjov nok. Som ikke siger, det er nemlig en V-lyd, men som siger, For eksempel, dag, det burde lyde dav. Ja. Dav. Ja. Dav, dav, ikke? Så det er dobbelt ved lyd. Den der, det er sjove lyd, ikke? Så det er lydende. Jamen det kan være, at vi skal købe sådan en med hjem, så ja, tror jeg. Ja, gør det. Ja. Jamen jeg tror sådan set... Jeg har et spørgsmål. Ja. Har I tænkt på at lave en tegneserie? Fordi det har jeg lavet til min lytterbror, og han lærer også meget ved at læse Anders Land. Så går han rundt til at sige, uak, uak. Og så går han rundt og gentager det hele tiden. Så sådan, hvem sagde det? Det er fra Anders Land, Martin. Okay, men hvem sagde det, Anders? Wow, wow. Så har jeg tænkt på, at det er en tegneserie? Jeg synes, det er ikke ideelt at lave en altså, det er jo lidt tegneserieagtigt, det vi har lavet her, ikke? Men altså, man kunne godt gøre endnu mere ved det. Altså, længere historie, og man kunne godt lave de der små felter der. Jeg synes, det er en sjov idé. Vi husker det. Hun har faktisk lavet en lydret julegave-tegneserie, ja. Til, hvor han er superhelt, er han ikke? Mm. Jo, hvor hans lillebror er superhelt i en historie. Ja. Prøv at sende den til ham, så kan han se den. Vil meget gerne se. Ja. Jamen jeg tror, at vi er kommet lidt omkring alt det, vi havde. Så bare sige mange tak for din tid, og tak at vi måtte komme. Tak så, for det, ja. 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 Så, ja, stop en gang.